Manden her er gardner og han har en plan. Han vil dyrke cannabis på den helt store klinge. Vi håber jo på, at det her det kan blive en, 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 en ny eventyr. God aften. Vi begynder altså med fingrene helt ned i det, der skal blive Europas største producent af cannabis til medicinsk brug. Så stor er ambitionen nemlig hos et af Danmarks førende tomatgartnerier. Cannabisanlægget det skal ligge i Odense, og det bliver på hele 93.000 kvadratmeter. Det svarer i runde tal til 14 fodboldbaner. Og hvis drømmen bliver til virkelighed, så betyder det masser af arbejdspladser og måske endda et lille eksporteventyr. Det er normalt dem her, som bliver dyrket på gartneriet i det sydlige Odense. Men nu vil den fynske tomatavler også dyrke cannabis til medicinsk brug. Lige det her, hvor vi er nu, der går vi i gang med vores testproduktion om, øh, om en måned. Lige nu er der krysantemum i potterne, men om et år vil gartneriet være Europas største producent af medicinsk cannabis. Så skulle det gerne være et, et, et hav af cannabisplanter, som vil være i den her, den her højde. Udover drivhuset skal der også være en farmaceutisk virksomhed, som skal fremstille det endelige produkt blandt andet cannabisolie. Welcome to Aurora. Det er verdens næststørste producent af medicinsk cannabis. Det kanadiske firma Aurora, som det fynske gardneri slår sig sammen med. Vi kommer med ekspertise inden for alt det farmaceutiske, og vi har en øh, 60-årig overrække dyrke planter i, øh, i lukkede miljøer og i, i, klimazoner. Og det har vi en masse viden om, og så altså, vi kan bidrage noget her omkring det. Og jeg tror, vi er mere kompetente end faktisk de er på det område. Og så har det omvendt en masse know inden for områder, hvor vi står svagere. Mads Pedersen forventer, at produktionen vil give op mod 250 nye arbejdspladser, og at Fyn nu bliver førende på produktion af cannabis, er ikke tilfældigt. Fyn har været langt fremme altid. Det er jo sådan set det her med, at vi har jo en tradition for at dyrke diverse garneriafgrøder. Så uanset om det er tomater eller cannabis, så er der brug for det samme. Lys, vand og varme er de tre ting, der skal til for en blandt Og det har vi her i i en afbalanceret mængde, som gør, at vi har en god produktion. 11 producenter i Danmark har fået lov til at dyrke cannabis. Udover gardneriet på Fyn, så har også Møllerup Gods på Djursland fået grønt lys. Møllerup har i mange år dyrket hamp. I første omgang er den danske cannabisproduktion en fireårig forsøgsperiode, men det afskrækker altså ikke den fynske tomatavler. Der er i hvert fald ikke nogen lande, der endnu hvor det er vist, hvor det er åbnet op, hvor de er rullet tilbage igen. Tværtimod er næsten alle lande, som har, har Startet en forsøgsordning eller kørt en mere permanent ordning, der er det bare blevet udvidet og udvidet. Ja, vi ser høje ambitioner om at blive den største producent i Europa, Thomas Svaneborg. Hvad kan det her betyde for dansk landbrug? Der er sikkert mange, der sidder og tænker på, om man nu skal ændre øh, Fyns slogan fra Fyn er fin til Fyn er fed. Men cannabisproduktion, det er altså stadigvæk kun et nichemarked. Det kan meget vel være et indbringende nichemarked for de danske landmænd og, og gartnerier, men på trods af de her store millioninvesteringer, tre millioninvesteringer, som kommer til at finde sted de kommende år, så vil der kun blive ansat omkring 300 personer i, danske, i, i den danske cannabisproduktion. Og det er altså ikke ret meget sammenlignet med, at der samlet set arbejder op til 60.000 personer i dansk landbrug og på de danske gartnerier. Men Danmark var blandt de sidste lande til at godkende, at vi her hjemme bruger cannabis som medicin. Det er faktisk kun siden nytår, og man kan få udleveret det til netop medicin. Men vi er altså blandt de allerførste til at producere. Hvordan hænger det sammen? det er også et paradoks. Men det er fordi, at den danske forsøgsordning for cannabisproduktion, det er simpelthen den mest erhvervsvenlige i hele Europa. Til sammenligning, så i Tyskland for eksempel, der må man ikke eksportere den cannabis, man producerer. Man må heller ikke producerer ret meget per enhed sammenlignet med Danmark. Og så er der nogle ekstrem hårde krav til sikkerheden omkring cannabisproduktionen. Krav, som man let kan konkurrere med i den danske ordning. Derfor har Danmark simpelthen fået et, et, forspring, når det gælder om at sætte cannabisproduktion i gang i den helt store skala. Og det, der bliver spændende her de kommende år, det er, om rammevilkårene vil blive ændret, for det vil de formentlig blive gjort i, i takt med, at øh, produktionen stiger i Danmark. Og så er det spændende at finde ud af, om, om Danmark vil være i stand til at udnytte den fordel, som man får i øjeblikket.